Hej, jeg hedder Zoe Elinor, og du er havnet på min side med stor sandsynlighed, fordi du har undersøgt et eller andet om fotografi. Det du er inde på lige nu, det er min side om portræt roadtrip, og sådan en, den kører jeg igen her den 7. april. En portræt roadtrip, skal jeg sige, synes jeg er et genialt koncept, jeg er kommet op med. Jeg elsker at tage på tur, og jeg elsker at fotografere, og jeg elsker at netværke. Og så tænkte jeg, hvordan får jeg forenet det? Og det gør jeg altså i de her portræt roadtrips. Det går ud på, det er, at jeg fylder min bil med skønne selvstændige. Vi kører ud i verden. Vi finder ud af, hvor der kan være fedt at tage en masse lækre billeder. Og så får de individuelle selvstændige altså taget hver deres billeder, men på den samme tur. Det vil sige, at du får ikke bare en masse billeder, du får også mødt nogle super søde andre selvstændige, som er i gang, og vi kan snakke hele vejen og udveksle idéer og generere alt det der, den der fede energi, der kommer på sådan en dag. Jeg elsker det. Det er virkelig noget, der står mit hjerte nær, det de her ture. Jeg kører den næste igen den 7. april, så det er lige om lidt, og det bliver fra Aarhus C. Jeg tænker, vi skal mødes inde ved Banegården, eller rutebilstationen, eller et andet sted inde i Midtbyen, og så skal vi ned i de små gader. Det kan være, at vi skal til Latinerkvarteret, det kan være, at vi skal gå i Majgade, det kan være, at vi skal forbi Domkirken. Det skal du være med til at bestemme. Men det vi skal, det er, at vi skal have taget en masse lækre billeder, sådan, så du har et kæmpe udvalg til at vælge ud fra til dine sociale profiler. Det kan være, at du har noget Instagram, Facebook, hjemmeside, alle de her ting, hvor man skal bruge billeder som selvstændig for at promovere sig. Så det er formålet med turen. Noget af det, som roadtrip kan, det er det her med, at ikke nok med, at vi mødes, og vi deler den her tur sammen, og vi tager alle de her lækre billeder og sådan noget, men der er jo også hele det der roadtrip-koncept i det, at vi sidder i bilen, og vi hygger os, og vi snakker, og vi idégenererer, og det kan være, at jeg har en idé til et eller andet, som du kan bruge, som en af de andre kan arbejde videre på, og hele den der synergi af at være flere sammen, den synes jeg bare er magisk, og den får man altså på sådan en dag. Når vi er færdige nede i de små gader, så tænker jeg, at det vil være tid til en frokost, og det finder jeg en lille café, hvor vi skal spise sammen. Det er selvfølgelig med i prisen, at der er frokost til dig. Og når vi så har fået noget i maverne og er blevet godt tanket op, så fortsætter vi altså. Og der tænker jeg, at vi tager til Mossø, fordi hvis der er noget sted, jeg elsker, så er det jo simpelthen den der natur omkring Mossø og Skanderborg. Så der skal vi ned og have taget en masse billeder i naturen også, så du får altså både billeder, hvor du kan sidde med en kop kaffe latte, eller din notesbog, eller din computer, eller noget andet inde i byen, og være sådan lidt city chic. Og så får du taget billeder i naturen, hvor vi kan tage de her sådan store panoramabilleder, og dem, hvor man virkelig sådan kan mærke, at man connecter med elementerne. 6 timer sammen med mig og andre selvstændige. Nu var jeg lige ved at bande. En frygtelig masse billeder, som du kan udvælge 20 af, og en frokost 3.300 plus moms. Jeg glæder mig helt vildt, og jeg håber rigtig meget, at det er dig, jeg skal have med ud at køre. Så tryk på knappen et eller andet sted hernede på siden, og send mig en mail, så kan den ene af de der 3 pladser, der er, blive din. Jeg håber, vi ses.